Ja, så er vi havnet i regnvejr. Under broen. Det er lidt specielt, det her, er det ikke? Jo. Det er rigtig hyggeligt. Man skulle næsten tro, vi var i England. Ja. Vil du ind under her? Nej, det er fint. Hvad laver du, Astrid? Jeg holder. Du holder? Hver gang vi er sammen, så er der et eller andet specielt. Ja. Nu troede vi, det var godt vejr, men... Oh.